Jeg hedder Vibeke Nørgaard Rønsbo og er kunstner, og jeg er så heldig, at jeg har fået antaget et værk til Sculpted by the Sea i 2013. Det jeg skal lave, det er et værk, der hedder Remind, og jeg har modellen stående lige her. Det er en flaskepost med en lille meddelelse, hvor der står, jeg er, altså skriver jeg. Det her værk, det har jeg lavet, fordi jeg synes, at der er en tendens til meget hurtighed i vores tid, og så er der faktisk den udvikling, at vores skriftsprog faktisk er ved at forsvinde lidt. Der er ikke så mange, der skriver i hånden mere. Og det kan godt være, at der ikke skal være mange, der skriver i hånden, men måske er det lidt overset fænomen, at håndskriften er ved at forsvinde. Så Remind hedder flasken, og skal være en lille reminder om vi egentlig vil lade håndskriften forsvinde, om vi godt vil have langsomheden, som flaskeposten også står for, til at følge ad med hurtigheden. Jeg er i gang med at undersøge i øjeblikket, hvordan det her projekt det kan realiseres. Og der er faktisk store danske virksomheder, der er gået ind og hjælper mig med at producere det, og hjælper mig med at finansiere en del af det. Og nu går jeg så ud med den her crowdfunding, for at se om der også er andre mennesker, almindelige mennesker, som vil hjælpe mig med at hente noget kapital ind til at producere det her værk. Tanken er, at Remind skal blive op imod 5 meter og ligge ude i Aarhusbugten. Skal ligge fri af høfterne, lige hvor Oddervej løber ud i Strandvejen. Og der forestiller jeg mig så, at når man kommer kørende ned ad Oddervej, så opdager man, hov, der ligger der faktisk en flaskepost og ruller rundt derude i vandet. Man kan ikke fra det sted se, hvad den fortæller, men måske bliver man nysgerrig og har lyst til at komme nærmere, og måske kommer man ind i en dyst med dem, som man nu føles drevet mod, og hvem finder egentlig først ud af, hvad det er, der står i den her flaskepost. Så er mit mål rigtig meget, at man kommer til at snakke med hinanden om den tid, vi lever i, om digitaliseringen, om det og måske også bevare de kropsnære tegn. Så derfor, hvis man nu har lyst til at være med, så kan man gå ind og sige, jeg vil gerne støtte med det og det beløb. Og måske får man mulighed for at få sådan et nummereret og signeret eksemplar af værket, ligesom man andre steder kan købe nummererede litografier eller nummererede grafiske værker. Så bliver den her fremstillet nu her af mig i signerede og nummererede eksemplarer. Det vil være rigtig dejligt, hvis man vil hjælpe mig med, at det her projekt kan blive til glæde for rigtig mange mennesker på Sculpted by the Sea. Så måske hører jeg fra dig. Hej hej.